Godmorgen, godmorgen, mit navn eller hej hej, goddag, goddag, goddag. Klokken er, ja, jeg kan lige så godt være ærlig omkring det, ikke også? Klokken er 10.04. Og jeg glemte at få jer med ned i Kvickly. Vi har lige været nede og handle ind. Det lyder voldsomt, ikke, når man siger handle ind. Men vi købte to ting, og så købte vi morgenbrød. Så vi har været ude og køre en lille tur, og nu er vi i gang med... Nu er han i gang med, fordi jeg står herinde og laver ingenting. Han er i gang med at diske op. Prøv at se der. Ej. Det er altså luksus, det der. Det er luksus, det der. Jeg skal have morgenmad. Og så er der toast til senere. Det kan jeg godt lide. Det ved I godt. Og jeg mener, Svante, han laver specielt toast. Det er sådan noget med, jeg var hernede på et tidspunkt, så lavede han ananas i. Det er altså specielt, men det smager godt. Jeg vil lige smutte derud og få noget at spise, fordi jeg er faktisk lidt sulten. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg faktisk får morgenmad. Nu glemte jeg at optage det i går, det var faktisk lidt irriteret over. Fordi det var rigtig godt rundstykke fra den lokale. Sådan ser det ud med Nucatella på, sådan ser det ud med syltemøg på. Der er ikke så meget tilbage, jeg er kommet til at spise af den. Kom til, det var fordi jeg skulle. Den ser mærkelig ud, var det du sagde? Du ser mærkelig jo, ud. Jo, Birkesen, eller der er de der svudt nogen på. Så er der krach, som jeg siger her i Sønderjylland. Det er jo vestjylland. Vi er et forkert sted, vi flytter lige. Okay. Ja, der er kage. Skal du have en kage? Skal du ind på kagen? Der er morgenbrød. Nom, nom. Ja, der er morgenbrød. Der er sådan... Nam. Vi har spist op. Vi er færdige med at spise. Det var så hyggeligt. Vi sidder herinde og er ved at planlægge nogle små filmsekvenser. Fordi det var egentlig meningen, der skulle være nogle andre her. Men da der kun er mig og ham, så blev vi enige om, at vi prøver at udnytte tiden til det Brink og Brøndendal, som jeg snakkede om. Jeg tror, det er i fredags eller i onsdags eller noget. Vi har tre filmidéer her. Eller videoidéer. Film i det, det er nok lige overkant. Hvis man spørger herr Pedersen, laver jeg videoer eller film, fordi de er så lange. Så vi sidder lige og brygger på nogle idéer her, og tænker, det kunne være fedt at prøve. Og det er, synes jeg, det vi er i gang med. Så vi skal lige flytte lidt rundt herinde i stuen, for at få et opsæt, vi gerne vil have. Og så er vi sådan set i gang. Det vil jeg bare lige sige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, udover at det er det, jeg siger. Og det er lørdag. It is lørdag, da. Jeg får min stue tilbage. Han har fået sin stue tilbage, efter vi har ødelagt den og splittet den ad og sat den her over. Jeg var med ham, fordi jeg sagde til ham, han skal ikke være bange for at filme mig. Han er gået og stået, sådan her. Og så er han ude for vinkel. Og været lige bag kameraet, men jeg har ikke... Han har ikke haft mulighed for at være der. Jeg er ikke bange for at være på kameraet, jeg er selv på kameraet nogle faktisk, gange. Ja, det er faktisk lidt fjollet. Jeg ved ikke hvorfor. Du har lagt link i beskrivelsen til mig alt muligt, ikke? Jo. Jo, og hvis ikke, så gør jeg det lige. Så får jeg lige gjort i hvert fald. Så. Nu er det i hvert fald lige note altid, til mig det selv. Det er altid så rart, når man er sammen med en anden YouTuber, og de kommer op og sådan noget bare sådan helt lalalala. Der er selvfølgelig et link til mig nede i videoen. Jeg er godt, han har hej. Okay, hej. Og så skrev de bare, og så var det eneste, man fik ud af det. Ja, ja. Nå, jamen så er de, og hvem var det? Jamen det ved jeg ikke. Det var bare en trold. Men han får sin stue tilbage, og det er det vigtigste af det hele, fordi vi havde jo nærmest splittet noget. Så hop over på Brink og Brøndal. Yes, det kommer nok også til. Men jeg har også nævnt lidt her i ugens løb, men yes, der kommer et link til den, det skal der gøre. Der skal komme et link til Brink og Brøndal. Det er vigtigt, link at der er link til Brink. Nej, hvad for en af dem vil du egentlig have, Brink? Longmore Estate. Godt. Longmore. L-O-N-G. Så ikke, det er så ikke lang... græs, det er ikke græsplæne. Nej, det er fordi lang hede, long det klipper lige ud. Okay, cool. Godt. Vi er dem, der er smutte. Vi er på vej hjem af klokken. Den endte med at blive 14.33, og så ruller jeg hjem af. Jeg tror også, min datter, hun bliver glad for at se mig, så passer lige med, at jeg kommer hjem til aftensmad. Det er faktisk ikke dårligt. Vi fik så ikke toast. Din skar. Din skarns basse. Men det går nok. Vi er dem, der har rullet. Tusind tak, fordi... Nej, vi ses derhjemme, og skal lige høre datteren, hvordan det er gået med overnatning og... Und so weiter. Ja, jeg lader lige være med at kigge derovre på ham, så han kan stå og fjolle rundt. Det er det, jeg plejer at gøre i video. Kanon! Jeg tænker, når Brian kan gøre det, så kan jeg... Hvordan er det, du skal like den inde på facen, ja, og gøre dosh? Og du laver bajer inde på facen. Den er ny. Den har jeg ikke set før. Bajer den på facen. Jeg tror, det var en telefon. Call me. Jeg vil gerne have, du ringer til ham. Dig. Ja, lige præcis dig. Du skal ringe til ham. Ja, det kunne man også. Og jeg kom lige i tanke om alle de der lyde og bibelib, der var dengang, da man var ung. Tusind tak for besøget. Selv tak. Han kan bare kramme ham her. Det er så fedt. Det er fedt med en krammer, der kan mærkes. Jeg gider ikke det der fedtede krammer. Nej, jeg var ved at lukke den her. Eller jeg var ved at smutte hjem ad, var jeg. Det var det, jeg var. Det var klasse. Jamen, så skal jeg lige se, hvor jeg sover henne, ikke også? Ja. Vi får lige en tilføjelse. Ja. Han har sådan nogle smarte kontakter.
Det er Brian ikke vant til. Brian har sovet der, ikke også? Og så lige pludselig siger det en eller anden lyd herover, og 3 sekunder senere, så spiller han bare Scooter! Og så tænker jeg, det er faktisk en fed måde at vågne op på. Det næste, han så gjorde, det var så knap så fed. Der tændte han den der spotlys lige over hovedet på mig. Og den står altså bare lige... Okay, det gør den ikke længere, men det gjorde den dengang, da jeg vågnede, følte jeg. Lige i min øvebas. Vi ses hjemme med min datter. Ej, jeg kan godt finde ud af det. Så er jeg landet hjemme i garagen og lige stået ud af bilen, og det vil sige, at jeg har en hund og en datter, der står herovre og ser mærkeligt ud. Hej med jer! Hvad så der? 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 Kom, giv mig en krammer. Hvorfor den ikke kommet ud på WC? Det er fint nok, den er kommet ind, men hvorfor den ikke kommet ud på WC? Det har den da også. Det har den da også? Nå, det der blev WC'et. Nå! Vold mod børn. Hvad? Hvorfor gjorde hun det? Har du ikke luft i hende, eller hvad? Hallo? Har du ikke luft i hende? Hvad, du gav ikke tisse mod sommer? Og det er derfor, du ikke kommer op i møblet, dit lorte dyr, mand. Men det var kun sådan en lille klat, så jeg... Lille sådan op! Lille sådan op! Det er derfor, du heller ikke kommer op i min sofa. For du tisser i den. Dit lorte dyr. Og derfor kommer min buffe ikke op i sofaen. Hej med dig, Kirsten. Hvis du har løbet af hele dagen. Hvad har du så gjort ved det, Stumpe? Den lille klat, hvad har du gjort ved den? Underlig barn. Det er tvært, sagde underlig barn. Jeg prøver her, jeg er lige kommet hjem. Det gider jeg ikke, det der. Barn. Hvad så, har du fået noget godt spis? Har du fået en nam-nam? Hej med dig. Så jeg kom hjem, og mit barn har så åbenbart valgt at tage iPad'en og ligge i laderen og ikke gøre med ved den, eller hvad? Jo, nej, det skal jeg have strøm. Det er derfor, den ligger der. Okay. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Vi ses i morgen. Hej på dig.